dag fejres dansens dag over hele verden, også her i Danmark. Men i Aarhus' gader og stræder var det nemmere at få øje på dansende regndråber end aarhusianere. Vi gik på jagt efter de glade dansetrin i de regnvåde gader. Ved du, at det er dansens dag i dag? Nej, det vidste jeg sgu ikke lige. Nej, det vidste jeg ikke. Overhovedet ikke. Hvor tit danser du selv? Når der ikke er nogen, der kigger. Jeg danser, når jeg er i byen. Nej, det gør jeg ikke. Når jeg er i byen. En af de få, der godt ved, at det er dansens dag, er 17-årige Josefine Stoffer. Her til aften holdt hun arbejdspremiere på forestillingen U-Turn på Arkhouse sammen med sine meddansere i dansegruppen Ukomplet. Altså, jeg drømmer jo om at blive professionel moderne danser. Det bedste ved at danse, det er, når man bare bevæger sig, bare får lov til at følge musikken og udtrykke sig, og så kan det ikke blive bedre. Det var rigtig fedt, at der var så mange, der gad at komme og se det. Der er der nogen, der har en god undskyldning for ikke at danse. Altså, jeg har ikke lige motorik til det. Sådan.